Prøv lige at se her, Pekkeman. Redneck Engineering. Hvordan fanden vender man det lort her? Ja, så tager du bare lige en plade. Lægger oven på en plade. Så er du bare i gang med at køre. Skal det sgu nok blive planen lige pludselig. Prøv lige at se her, Pekkeman. Redneck Engineering. Hvordan fanden vender man det lort her? Ja, så tager du bare lige en plade. Lægger oven på en plade. Så er du bare i gang med at køre. Skal det sgu nok blive planen lige pludselig. Prøv lige at se her, Pekkeman. Redneck Engineering. Hvordan fanden vender man det lort her? Ja, så tager du bare lige en plade. Lægger oven på en plade. Så er du bare i gang med at køre. Skal det sgu nok blive planen lige pludselig.